har levet et langt og et godt liv inde i sit æg. Og vi ved ikke, om den vil overleve som kylling. Det kan være, at den dør. Og da vi fandt ud af, at den var klækket, så troede vi, at den var død. Men nu beviser det, at den faktisk er levende. Men vi ved ikke, om den er ved at dø, eller den godt kan leve sit liv til høne eller hane. Se, den kan bevæge sig. Her er moren til et lille kylling. Ja, det var godt. Kom, så løfter vi dig lidt. Helle. Den anden, du har derinde under. Se. Ja. Hvem bliver ret? Det er spændende. Hvad ser det? Er de søde? Se så. Hej Julie. Kan du pille noget, så skal vi se, om den kan klare sig. Prøv lige at lade den være. Prøv at sætte den, så skal vi slip. Det ser ikke helt. Kan I se det, ven? Mand, jeg har fået helt våde fingre. Nå, du er ikke helt frisk endnu. Du ligner ikke rigtig de andre endnu. Jeg tror altså, den er meget træt. Jeg ved heller ikke, om den klarer den. Kommer den op til sin mor, ikke også? Jeg har brug for at komme op til sin mor nu. Så. Kom så. Så. Så de to andre der, så kommer den ind. Så må vi se, om den klarer den. Måske gør den. Måske gør den ikke. Nu er det morgen, og nu er vi meget spændt på at se, om den lille kylling har overlevet, eller om den ikke har overlevet, så vi er nødt til lige at se. Hej, mor. Hvordan har de små kyllingerne? Se, de er der alle tre, og der kommer en ny. Der er 4 kyllinger nu. Vi tager lige ned, hønemor. Se! Der er lige kommet en lille ny. Må jeg have det? Hold dem lige. Vi skal lige... Se, den klarede den. Nå. Mor, jeg vil holde den. Nej. Det tror jeg, den her vi fik i går. Den ser sådan lidt pjusket ud. Men den skal ned igen om lidt. Så skal de også lige have noget mad, jo. Se. Mor, må jeg få den nye og den her? Nej, den nye skal rose hende der. Sæt ned til sin mor igen. Jeg er bange for at blive hakket. Nej, det gør jeg ikke, hvis du gør det så forsigtigt. Se. Den er stadig lidt svært. Ja. Kølle klarede den. Nej, faktisk, så kan vi se, i stedet for at finde noget lidt at spise her. Se, de er så sultne. Så skal jeg tage de andre hen? Ja, skynd dig til de andre hen, så moren ikke spiser det hele. Moren, hun tænker, hun var mad. Jeg er bange for at blive hakket. Sådan der.
æg, at de spiser deres kusiner. Ja, de spiser deres kusiner. Det. Hvad med Den ene stød, og den anden sprød. Den lille, den behøver ikke noget nu, for de kan klare sig i 24 timer uden mad. Ja, der var et æg, der var vildt lille. Det kan godt være, det er ikke sikkert, der kommer noget i alle. Men nu har vi i hvert fald reddet en kylling. Og så vil vi følge den en gang imellem. Skal jeg tage kyllingen op? Nej, ikke mere. De skal have ro. Ej, de har haft ro hele. Jo, det skal de.